Pause. Der er ikke tid. Der er 1 minuts pause. Nu skal jeg have min bolle. Jeg synes, Rigtig godt. Så er kig på. er du sikker, hvad sker der, Klasse? Det er også godt spillet. Jeg kan jo ikke se, om jeg skal gå efter... Hvad står det? Som i fodbold, farmer aldrig mod målet. Jamen, jeg er ikke for målet, hva'? Ja. Farmer er ikke engang Kun mål af en mis. Det sker jo. Jeg er uden for målet. Det kan også spille, Jan, det der. Med køligt derovre. Ja, det er nogle flotte mål, I laver. Du er ligesom målfar, det er som i dag. Hvad er spillet med dem også? Så lykkes det alligevel. Der er en, der går hjem. Bare på en mere. Husk lov, det er ham, der laver vores mål. Mål den der over på midten. Der er alt står Sådan! Hansen, hvad er det, de spiller her? Blindhockey? Det er kaninhockey. Ikke? De ligner jo kraffen kaniner, når de rager ud der. Ude på golfbanen, når man der er mange til. De kigger lige mod en, de kan ikke se det. Så man lige lukker den her. Så er de væk. Så er det ligesom du spiller fodbold, ikke? Det er godt.